Thank you. Yeah, I need to. Til nogle luftkanaler ned til fangekælderen. Det var så celler, hvor der ikke var vinduer i. Vi tager ned til etage. Metaldetektor. Ja. Nej. Det er som sagt, det er eneste mulighed for at komme ud. Ja, her er. Så. Nu må jeg nok gøre det alligevel. Trammer alle vejen. Ja. Det er nede også trammer. Jeg tror det er underjordiske celler, som så næsten når man kommer på visrum, så det er også lov at se dem. Sidde sammen med. Thank you.
Det er restforældrens soveværelse. Til gården, hvor fangerne måtte være en halv time om dagen ude i det fri, hvis man altså kan kalde det for fri. Mærkte alle de nåle, det var for at man ikke skulle kunne klatre over uden at stikke sig.